I artiklen hører man, hvordan man i de forskellige dialekter snakker, hvor man har hvilke dialekter. Den starter med at fortælleren, hvor man skal lige lægge trykket i et ord, som for eksempel Amager. Der er en masse eksempler på personernes dialekter, Kim Larsen og Anders Fogh. I artiklen står der, at københavnske unge ændrer sig hurtigt. Nye ord kommer hele tiden, det samme med vendinger, men til gengæld forsvinder de også hurtigt. Københavnske drenge starter et nyt slang, som spreder sig til resten af landet. Afsenderportræt. Artiklen er skrevet af Michael Ejstrup. Han er uddannet sprogforsker. Ph.D. Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Michael Ejstrup er en ukendt person. Han er ekspert i faget, rettere sagt i sprogvidenskab og ernæringsvidenskab. Han går rundt og laver foredrag, så det vil sige, at man nok godt kan kalde ham en ekspert inden for faget. Det er Weekendavisen, som har udgivet artiklen. Det er ikke en landsdækkende avis, den er købt i København. Det vil sige, at den er regional. Weekendavisen har et opslagstal på 54.000, hvor Politiken har et opslagstal på 107.000 i hverdagen og 137.000 i weekenderne. Det er en bestemt type skrift, de bruger i avisen. Areal, det er trykt i Weekendavisen. Oppe i venstre hjørne kan man se det på avisen. Kommunemodellen. Øst skuffe i kommunemodellen er indledning. Artiklen handler om dialekter i Danmark og hvordan man hurtigt bliver påvirket af det slang, man bruger i København. Man bliver påvirket af jo flere mennesker, der bor på et afgrænset område. Midterste skuffe af kommunemodellen er afsnit, gode citater, vigtige argumenter. Det er kendt fra alle verdens sprog, at jo flere mennesker, der bor på et afgrænset område, jo hurtigere forandrer sproget sig. Det samme sker, jo flere mennesker, der kommer på besøg hele tiden. Alle disse udtryk har det med at starte i hovedstaden, og så overtager vi dem lidt længere og længere væk fra Rådhuspladsen. I hovedstaden er tempoet højt, og sproget har skarp kant. I nederste skuffe af kommunemodellen er slutningen, hvad betyder historien for læsere, landet og verden. Artiklen kan have betydning for den målgruppe, der interesserer sig for denne artikels indhold, som for eksempel veluddannet. I sproget. Han bruger et meget simpelt sprog, og det er let at forstå. Han skriver meget normalt, ingen lange sætninger og heller ikke nogen korte sætninger, som ikke gør det spændende eller kedeligt. Det er konkret, altså det er noget, som findes. Temaet i teksten: dialekt, forskelligheder, omgangskreds, sprogudvikling og sproglige tilhørsforhold. Avis, som deres målgruppe gerne bruger lidt ekstra tid på at læse. Skribenterne på Weekendavisen er højt uddannet, ligesom 56% af læserne også er. Ofte er det akademikere og andre veluddannede personer, der gerne vil læse Weekendavisen, og ligeledes er begge to meget interesserede i samfundet og kulturen. I forhold til andre aviser har Weekendavisen en overrepræsentation af kvindelige læsere også. Ja. Så skal jeg også fortælle lidt om perspektiveringen. Man kan perspektivere teksten til at sproget hele tiden ændrer sig. Det er jo, sproget i Danmark, det ændrer sig hele tiden, og der er forskellige dialekter helt andet år. For eksempel bjørnetjenester. Det danske sprog udvikler sig altså hele tiden. De andre lande, som omgiver os, kan også snyde os. Vi har mange ord, som ligner hinanden, men de kan betyde noget helt forskelligt. Altså som for eksempel glas, som på svensk for eksempel betyder is, men på dansk der er det noget, vi drikker af, eller har som pynt stående. Derfor er der også meget med gruppesprog. Det vil sige, i København for eksempel, der er meget slang. Det vil sige, hvis du nu kommer til en gruppe i København, for eksempel, så vil du oftest høre, at de snakker meget københavnsk, hvis man kan sige det sådan, med meget fokus på den trykstærke vokal. Og
det er selvfølgelig en intern jargon, og det breder sig til resten af hovedstaden og videre ud i resten af Danmark. Vores sprog bliver gerne påvirket ekstremt meget af det engelske og amerikanske på grund af globaliseringen. Det vil sige, at vi får en hel masse nye låneord ind, som for eksempel, fuck. Nu ved jeg godt, at det måske ikke lige er det bedste ord at bruge, men det er et ord, der bliver brugt meget, hvilket betyder noget helt andet på dansk, end det gør på engelsk. Så ja, om 100 år vil det måske være en mulighed, at vi måske taler helt engelsk. Eller ikke at jeg tror det, men det er der selvfølgelig en mulighed, fordi vi tager så mange nye låner ind, som vi gør. Men vi bliver nødt til at holde fast i det danske sprog, fordi ellers kan vi ikke rigtig gøre så meget andet end bare at tage til. Ja. Og det er næsten kun ældre mennesker, meget højt uddannede mennesker og tv-værter, hvilket giver en fingerpræg om, hvilken retning det danske sprog er mod, hvad angår riksmål. Yes, det var alt for mig. Vurdering. Vores første indtryk på teksten var, at den var rigtig kedelig, fordi vi syntes, den var langtrukken, men da man kom ind og arbejdede med den, så blev den ganske fin, fordi den handler om noget, vi oplever i vores hverdag.